Røddedalen! Ja, så vil jeg gerne præsentere vores to deltagere. Vi har herovre i det ene hjørne en dejlig, skøn, formel og svigermostrende af en HX-elev. Og så har vi så også en STX-elev. Ja, og så i dag så skal vi jo så spørge vores to deltagere om, hvem det er, der egentlig er klogest. De mener jo nok selv dem begge, men vi har 2 spørgsmål til dem, som de hver skal besvare. Og så til vores første spørgsmål, som går til vores STX-elev. Jeg kan se, det er noget med geografi, og det har de jo over på STX, så jeg må være lidt på hjemmebane. Og så til spørgsmålet, som jeg kan se, der er 2 svarmuligheder på. Spørgsmålet lyder, er Jylland en ø? Ja eller nej? Altså, nu er Danmark jo omgivet af en hel masse vand, så jeg vælger at sige ja. Ja. Som vi jo nok kunne høre på lyden, så er det jo heldigvis forkert. Så nu er det altså alt eller intet om Danmarks fremtid. Vi skal simpelthen have et spørgsmål til HX-eleven. Kan han svare på det, eller kan han ikke? Og spørgsmålet lyder således. Hvor hurtigt bevæger lyset sig? Så er det et nøjagtigt tal, eller bare et cirketal? Vi vil gerne have det nøjagtigt. 299.772.458 meter i sekundet. Det er korrekt! Ja! Nej, kan vi så ikke lige få et eller andet til at få sendt det ud? Jamen, nej! Og vi har nu bevist, at en HHX-elev simpelthen er klogere end en STX-elev. Ja, vi har så fået bevist, at en HHX-elev simpelthen er klogere end en STX-elev. Tillykke, det var så aftens program. Vi kommer igen i næste uge, og hvem vi har med, det bestemmer I.